må gerne starte med at læse din opgave højt. Skal jeg læse den højt? Ja. Ej, jeg hader sådan noget. Hvorfor er der så langt? Svar rigtigt på spørgsmålene. Flest rigtige svar vinder. Har flere deltagere svaret korrekt på alle spørgsmål, så er det den hurtigste tid, der vinder. Når Philip fløjter, skal du sige noget nedgørende om et andet bilmærke end Audi. Du må ikke sige det samme nedgørende udsagn 2 gange. Du må heller ikke nævne det samme bilmærke 2 gange, ellers er du diskvalificeret. Ja. Hvor mange bogstaver er der i det engelske alfabet? Aner det ikke. 25. Kom med et skud. Nej, ikke. 25. Pas. Du må lige prøve at tælle. Der er ikke tid. Altså det... Du må give et svar. 28. 45. 27. 26. Det er 25. Seksogtyve. Når Philip fløjter, skal du sige en trend eller en tendens, du hader. Du må ikke sige den samme tendens eller trend 2 gange, ellers er du diskvalificeret. Hvor mange grader er der i en cirkel? 365. At Philip fløjter har intet at gøre med, om spørgsmålet er svaret korrekt eller forkert. Du må komme med en tendens eller Helt røvsbukser. Hvor mange grader er der i en cirkel? 360. Når Philip fløjter, skal du sige en madret, du godt kan lide, og hvorfor du godt kan lide den. Du må ikke sige den samme madret 2 gange, eller give den samme grund 2 gange, ellers er du diskvalificeret. Ja. Det er virkelig en af de svære, du har givet os. Er solen en planet eller en stjerne? Planet. Er solen en planet eller en stjerne? Det er en stjerne. Lasagne. Dejlig greasy. Hvor gammel skal man være, hvor man kan få udstedt kørekort i Danmark? Altså det rigtige kørekort eller sådan prøvekørekort? 16. Knallerkørekort, I guess. 18. Du skal være 18. 18. Fuck. Volkswagen. 17. 17. 17, hvis du har en væve. Hvad har man, hvis man siger, at man har ståpels? Stor pels. Ståpels. Det ved jeg ikke. Virkelig voldsom pubes. Køber danskere over 18. Stor pels. Ja. Det ved jeg sgu ikke. Hvis man har ståpels. Skægstube. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Hår, hvad hedder det? Hårene rejser sig. Ja. Gåsehud. Gåsehud. Så har man godshud. Køber danskere over 18 år i gennemsnit mere eller mindre end 11 genstande om ugen? Mindre. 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 Mere. Lad os sige mere. De køber mere. Mere, tror jeg. Mere. I hvilket land er hovedstaden Kairo? Egypten. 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 Det er løgn. Hvad? Du skal komme med en tendens eller en trend, som du havde. De der hardcaps der på skrå. Er der mere eller mindre end 150 faste beboere på Omø? Mindre. Fuck Skoda. Nej. Sæt. Bob. Fuck Volkswagen. Jeg er lavet færdig. Ja. Mindre.
Færre. En smule mere. Der er mere. Flere. Der er flere. Der er mere. Når Philip fløjter, skal du bande på tysk. Du må ikke sige det samme bandeord 2 gange, ellers er du diskvalificeret. Zum Teufel nochmal. Zum Heule. Batsch. Hølle. Jeg har ikke flere bandeord. Jeg har ikke flere tyske Du må bandeord. opfinde noget. Plummel. Jeg er allerede færdig. Ja. Vi kan godt køre videre. Okay. Skoda er lort. Skoda er noget møg. Porsche er noget værre gøjl. Ferrari er det værste lort. BMW er den værste bil. Fik kvinder stemmeret før eller efter 1920? Kort tid efter, vil jeg tro. Hvor hurtigt må man være? Boller med smør. Det er bare en fødselsdagsklassiker. Efter. Nej, før. Undskyld. Når Philip fløjter, skal du nævne en ret eller madvare, du enten ikke kan tåle eller ikke kan lide. Du må ikke nævne den samme grøntsag eller madvare 2 gange. Ellers er du diskvalificeret. Tomat. Selleri. Koteletter. Krebinetter. Lasagne. Flæskesteg. Medisterpøls. Boller i kaj. Når Philip fløjter, skal du fedte et af dine brilleglas til. Du er syg i hovedet, mand. Ved at placere din finger på en af dine brilleglas. Du må ikke fedte det præcis samme sted på brilleglasset til 2 gange, ellers er du diskvalificeret. Kan jeg lige nå at løbe et ærne? Ja, hvad, skal du lige have fedtet med, eller hvad? Der står jo ikke hvilket brilleglas. Nej, det er i orden. Altså teknisk set, så begynder tiden nu. Okay, så det er lidt tid til. Fint nok. Altså, jeg selvfølgelig starter tiden nu, så. Koster det mere eller mindre end 800 kroner at få et nyt pas, når du er fyldt 18 år, men endnu ikke er gået på pension? Ja. Så mere? Nej, ikke mere. Mindre? Mindre. Mindre. Nej, det koster 600. Jeg mener, det blev sat op til over 800 nu her. Mere. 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 Det koster mere. I hvilken by? Helt fucked, mand. Jeg ved ikke, om det bliver svaret forkert, eller hvad, men så er det. Det er helt seriøst, mand. Hvorfor skal man lave dem store? I hvilken by blev H.C. Andersen født? Odense. Nej! Jamen, chokers. Hvad hedder frugterne på et egetræ? Der er sgu da ikke nogen frugter på det egetræ. Egern er kendt for at gemme/spise dem. Jordnødder. Nej, det ved jeg ikke. Egern er kendt for at gemme/spise dem. Hjemme? Egern gemmer dem. Ja. Mm. Var det ledtråd eller hvad? Ja, det var Okay. bare en ledtråd. Nå, okay. Er det kastanje eller noget? Det ved jeg ikke. Egern er kendt for at gemme/spise dem. Kastanje? Ø? Det hedder... E. Frugter. Egern er kendt for at gemme/spise dem.
En ledtråd. Nå, hvad hedder det? Æren. De hedder... Jeg kan ikke huske. Æren, de er kendt for at gemme/spise frugten. Hvad er æren? Æren. Er Rasmus Klump dansk eller norsk? Norsk. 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 Ja, han er norsk. Norsk er mit gæt. Men jeg ved det ikke. Gyoza. Det er simpel ret, men med meget smag. Uha. Jeg tror, han er dansk. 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 Er der mere eller mindre end 69% af jorden, der udgøres af vand? Mindre. Mere. Det er mere. Mere. Det er mere. Det er mere. Det er mere. Mere. Kæft, jeg er god med. Hvor mange spillere er der på et curlinghold? Snit i øjenbrynet. Seks. Der er 5. 5. 3. 4. Der er 4. Hvor sidder nethinden på kroppen? Nethinden. Når Philip fløjter, skal du sige en intern joke / et internt citat fra de sidste 17 års venskab. Du må ikke sige den samme joke, det samme interne citat flere gange, ellers er du diskvalificeret. Fuck. Fucking flap tits. 3 mm kæt. Moderkagemad. Jens. Ballemand. Han var en mega joke. Tina. Hvilken religion er den mest udbredte i verden? Muslimske. Islam, er det her? Nej, det er løgn, det er hinduisme. Og her forårsruller. Vi kører bare asiatisk. Det er godt til rester. Altid godt at få brugt al maden. Ingen madspild. Hinduisme. Islam. Det er kristendommen. Jeg tror, det er kristendommen. Kristendom. Kristendom. Hvad hed Danmarks første kvindelige statsminister? Første kvinde. Der må jeg vælge blank. Helle Thorning-Schmidt. Helle Thorning-Schmidt. Helle Thorning-Schmidt. Helle Thorning-Schmidt. Det er Helle Thorning. Hun hed Helle Thorning. Helle Thorning-Schmidt. Hvis du spiser godis i Sverige, hvad spiser du så? Godis. Det ved jeg ikke. Tang. Godis. Grødris. Ja, hvad fanden er det? Is, siger jeg bare. Det er så godis. Det er sgu ikke.
Slik. Slik, slik, slik. Jeg spiser slik. Slik. Blandt selv slik. Blev Roskilde Festival afholdt for første gang før eller efter 1975? Roskilde Festival. Mm. Efter. Jeg gætter på efter. Jeg ved det ikke. Efter. Før. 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 Ja. Før. Kæft, mand. At kunne se underbukserne over bukserne. Når Philip fløjter, skal du sige en intern joke, et internt citat fra de sidste... Nej, sorry. Jeg har skrevet forkert. Ej, det var pinligt. Jeg har givet forkert opgave. Juhu! Ja, det var Frederiks, du fik. Du prøver bare Vi forfra. prøver igen. Når Philip fløjter, skal du sige en ting, du hader ved børn. Du må ikke sige det samme udsagn om børn 2 gange, ellers er du diskvalificeret. Okay. Den bliver hård, den her. De skider. De bider hinanden. De kan ikke spise ordentligt. De slår hinanden. Hele tiden. De skal bruge hjælp hele tiden. De rydder ikke op efter sig. Hvad bliver Halloween oversat til på dansk? Det ved jeg ikke. Sankt Helgens dag. Eller nej, Sankt Helgens nat. Pas. Gyserdag. Halloween. Eller Allehelgenes nat. Allehelgens aften. Allehelgens aften. Allehelgens aften. Allehelgens aften. Hvor varm skal man være, før man har feber? 39,5. Nej. – 39. Det er virkelig svært, det her. 38,5. Er der en tidsbegrænsning på det? Mm-mm. Det har du ikke sagt, nej. Over 38. I teorien kan du sidde og bruge så lang tid du vil. Det må jeg jo så gøre. Nej. 38. Hvorfor går man helt i stå? Det er fordi, det er, det er, når det er meget pludseligt. Jamen, jeg kan godt lide skyr. Jeg spiser det meget til frokost. Det er fordi, det er dejligt simpelt nemt at have med. Ja, jeg er 37 år, 38 år. Mere end 37. Over 37 grader. Så... 38. Hvor mange kostråd anbefaler Sundhedsstyrelsen? 3. 5. 6. De er vel nede på 8 nu. 10. 10. Jeg skal på 20. Jeg ved ikke, hvor mange der er. 7. Hvad hedder plastspidsen på et snørebånd? Hvad for noget? Hvad hedder plastikspidsen på et snørebånd? Dut. Tip. Jeg skulle da ikke. Snorstopper. Plastikspidsen på et snørbånd. Det ved jeg ikke. Det hedder en, den der skidesang. En agel. En anklet. Aklet. En aglet. Ej. Jeg ved
Du må komme på et eller andet, ellers er du diskvalificeret. Slips! Sådan Avril Lavigne slips. Hvad farve har den sorte boks ombord på et passagerfly typisk? The black box. Hvad farve? Og hvad farve? Ja, hvad farve er den? Den er vel rød eller sådan noget. Sort? Nej. Hvorfor kan jeg ikke madretter lige pludselig? Sort! Det ved jeg sgu ikke. Den sorte boks. Mm. Det er optagelser. Nej, hvad farve har den? Nå, det ved jeg ikke. Sort? Sort. Sort. Jeg mener, den er god. Jamen, vi fik noget rullekebab i går. Jeg kan godt lide det, fordi du kan customize den og få den unik hver gang.